følgende video skal vise dig, hvordan du tilgår blanketterne, der skal bruges til evaluering af oplæringsperioderne, altså erklæring om oplæring. Vi er nu inde på byggeriets uddannelse, altså bygud.dk, som der står i adresselinjen her. Og jeg trykker nu, eller holder musen hen over uddannelse, og så vælger jeg en af de uddannelser, som kommer frem på skærmen, nemlig murer. Og i felterne her, der er der mange valgmuligheder. Og jeg klikker nu på det felt, der hedder ansættelse af lærlinge. Så kommer man ind på en ny side, og der står så, hvordan man kan tilgå logbogen, som er den, som benyttes inden for byggeriets uddannelser, altså den digitale logbog til evaluering af oplæringsmål. Der er en forklaring her, der er links til, hvordan man udfører det, hvordan man downloader de ting, man skal gøre som lærling, og hvordan lærlingen kommunikerer med virksomheden om det. Der er også instruktionsvideoer herinde til, hvordan man kan gøre, og længere nede, der er der rent faktisk PDF-udgaver af logbøger, og der vil jeg lige rulle hen til den, der hedder murer, så man kan se, hvordan det ser ud, og hvilke ting, der rent faktisk skal tages stilling til. Og så kan man så bruge afkrydsningsfelterne her til at vælge de kategorier. For eksempel, eleven kan arbejde med temaet under vejledning, eller eleven kan i samarbejde med andre deltagere i udførelse, eller eleven er fuldt fortrolig og med selvstændig planlæggende udførelse af temaet her. Det var Byguds metode til det. Der er andre måder, for eksempel inde på industriens uddannelse, som jeg lige vil vise jer forsiden af her, og for at finde vej ind til en tilfældig uddannelse inden for det felt her, så vælger jeg skoler og virksomheder, og så trykker jeg nu på vejledninger og erklæring til oplæring, og så kommer der en valgmulighed igen, oversigt over erklæringer om oplæring, og der har jeg så valgt, vælge personvognsmekaniker her, for at lige vise som eksempel, hvordan den åbner et Word-dokument, og når jeg så hiver det frem og pakker ud, sådan der, og sådan der, og sådan der, så kommer det så frem på skærmen med nogle andre kategorier, end dem vi lige har set, nemlig oplæring er ikke startet, oplæring er i gang, oplæringsmålene er nået. Og her er den her blanket er delt op med trindelingen fra uddannelsen, nemlig trin 1, personvognsmontør, og trin 2, personvognsmekaniker. Så det er en anden måde at tilgå det på. Så det var en lille guide til, hvordan man kunne finde erklæring om oplæring. Hver uddannelse har sin egen metode på det her.